danske designer Freja Dalsø besøgte i august Grønland. Hun skal designe pelsstyles for Great Greenland, og turen gav hende mulighed for at lære om grønlandske bundmagertraditioner og den omfattende garvningsproces, som sælskindene skal igennem. Altså, det har været for mig en altså meget, meget stor oplevelse, vildt inspirerende tur. Altså, jeg har aldrig været i et lignende miljø før, eller rejst et lignende sted, så bare det at være et sted hen og opleve en helt anden kultur, en helt anden natur, har været sindssygt altså fantastisk og også meget inspirerende. Jeg synes, at jeg står et helt andet sted nu, både i forhold til altså mit eget forhold til skindet, og viden om hele den her proces gør rigtig meget for, at jeg kan lave et godt stykke arbejde med sælskind. Under besøget fik Freja Dalsø også mulighed for at møde flere fanger og deltage i en sæljagt. Det gav den danske designer en indsigt, som ifølge hende selv var til stor inspiration, og som vil påvirke hendes arbejde med de forskellige sælstyles. Det, der har inspireret mig mest, har været hele oplevelsen af kulturen omkring den her sælfangst og bearbejdning, og hvor stor en betydning sælen har for det grønlandske folk, som har gjort, at jeg har fået en større respekt over for materialet, og virkelig, altså jeg ser bare nogle kvaliteter i materialet, som jeg ikke har set, før jeg kom herop. Altså det tror jeg kommer til at spille en stor rolle. Altså det med, at jeg har lyst til at vise, at det er sæl, og at det er sælen, som den ser ud naturligt, og ikke måske vil forsøge at gemme det naturlige i materialet ved enten at farve det eller skære det op og lave en masse vild teknik i det.